godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg tænkte, vi startede ud på et nyt set. This is my setup. Ej, vel er det ej. Vel er det ej. Det var bare, jeg tænkte, jeg var trængt til at starte et nyt sted. Køkkenet er hele tiden the flashy point her i firmaet. Og så kan jeg ikke engang finde ud af at bevæge mig rundt derude. Og så har jeg lige en god kommentar fra en herre, der hedder Køkken fra Blokken. Hvilket faktisk er et navn, der ligger utrolig godt i munden. Det er i henhold til den pizza der, ikke også? Yes, det ved jeg godt. Den er fuld af kolesterol, og den er slet ikke sund eller noget som helst. Men det var ikke det, jeg sagde. Det var slet ikke det, jeg sagde. Jeg sagde, den smager godt. Jeg sagde, den smager godt. Og jeg kan lide den. Ja, det kan jeg. Men man bliver jo ikke rundt af ingenting. Det ved vi alle sammen. Så nej, jeg ved godt, det er ikke sund pizza, men den er lige god. Og den smager godt. Og det er sjovt nok, alt det, der er usundt, det er det, der smager godt. Hvorfor skal livet være sådan? Det er da totalt ugerimeligt. Altså, havde det været så flink at lave det omvendt sådan, så alt det, der smager sundt, det smager bare lige så godt som chokolade og alt sådan noget, man ikke... Altså sådan noget som... Alt, hvis man bytter smagsløgene rundt. Alt, der smager grimt, det er alt det usunde. Det var alt det, man ikke skulle spise. Og alt det, man skal spise, det var det, der smagte totalt smaskhammerne lækkert. Grøntsager, de smagte af kyllingelår, kyllingelår smager også godt, ikke også? Det er faktisk lidt... Grøntsager smager jo heller ikke grimt. Jeg kan faktisk godt lide grøntsager. Det er slet ikke mad, det skulle starte om. Og jo, det skal jeg lidt alligevel, fordi jeg står ved at finde min mælk frem og min yoghurt frem, og så skal jeg have en skål og putte i eller noget. Men dagen, den er startet. Det er fredag. It's Friday morning, it's cold outside. I'm sitting here all alone. Pack my bags and leave this town. Cause if I stay, I stay down. It's a long, long way to reach for you. You appear in my dreams. You a creature I can't resist. Nu går jeg bare hen igen, bare for lige at vise, at jeg er lidt sund, så jeg tager lige noget vand også. Det bliver jeg vist nødt til. Jeg har et dårligt navn og ry til at hænge på mig. Du spiser tykke pizzaer. Ja, tykke pizzaer. De buler faktisk godt op. Og man bliver også tyk af dem. Ja. Sådan. Det var faktisk lækkert. Velkommen til vloggen. Og godmorgen til jer. Vi ses på et andet tidspunkt. Fordi jeg kan godt mærke, at mit barn lidt skjuler sig lidt. Men hun valgte at stå midt i lokalet, så jeg er nødt til at starte et nyt sted. Jeg er lige her. Nå, okay. Du gik sådan her. Nej, det var mig, der... Har du noget at sige til bloggen? Godmorgen! Nej, for eksempel ikke engang det kunne hun finde på at sige. Og så er vi her. Lige der. Og så er der lige barn derovre. Og så er der barn herovre. Og, sådan, og så er det bare helt vildt godt. Kan I have en rigtig, rigtig god... kan du have en god dag, din onde lille barn? Jeg har i hvert fald sagt det. Nu kommer ud og banker hende. Det er altid godt at lige få stresset lidt af og få det ud af kroppen, fordi så er det nemmere at komme videre i dagen. Så derfor skal du altid starte med at banke dine børn. Kom her og bank. God dag, Stomme. Sig noget. Hvad mindre du vælger at gøre noget andet, det skal jeg lige vide noget om, jo. Okay, cool. Så det er godt nok, homie! Åh, homie! Det er det, jeg sagde, at man skal altid starte med at teste børnene. Kærlighed. Nej, men du har... Du må da selv placere den. Skal jeg bare suge den ned ud af dit ansigt, eller hvad? Hvad fanden? Skal jeg bare suge den ud af dit ansigt, eller hvad? Ej! Okay. Så giv mig den noget kærlighed. Vi ses, skat. God dag. Så jeg stjæler den bare selv. God dag til dig, og elsker dig, sådan noget julekærlighed, sådan noget. Især ham der anti-juleren der, ikke? Han giver julekærlighed, ikke? Det bliver så godt! Står hun bare der, og nu går hun så der. Så kan I så se hende. Se, så går hun der, så. Så går hun. Og hun går stadigvæk. Hun går ikke hurtigt, men hun har heller ikke travlt. Så, der er hun lige ved at blive gået ned af en stor travlmand. Kan det lade sig gøre? Yeah, baby! Hvad kan det så, man? Mega sejt til at køre dytbot. Mega sejt til at køre dytbot. Så den der ly, ikke? It gives you stress. Altså, jeg vil gerne prøve at lave en overgang her. Så i stedet for bare at sige... Og så ses vi over i bussen, så vil jeg så sige. Vi ses hjemme på kontoret til udnævning af nye abonnenter. Hej, Peter. Det var Peter. Følg Peter. Peter, han så ingenting i dag. Det er okay, Peter. Jeg tilgiver dig. Jeg tilgiver dig, Peter.
du er en stor bus. Du kan ikke se små biler, og jeg forstår det godt. Men det jeg vil sige, det var at lave en blød overgang, sådan så man kom direkte ind på kontoret, og så fra kontoret, så skal du bare huske at sige, og så tilbage til bussen. Fordi så kan du putte den her fast, som en fast ting, til alle de der fantastiske medlemmer, og, eller medlemmer hedder det jo ikke, alle de fantastiske, dejlige mennesker, der er så søde og abonnerer på min kanal. Ja, det tror jeg gør. Så nu, tilbage til studiet. Det kunne man godt. Det kunne man godt. Det gør vi. Tilbage til studiet. Yeah. Tak til Brian i bilen, og så skal vi lige kigge på de her demidutter her. Der er nogen, der har notificeret og ringe på klokken og demiduttet og alt muligt. Jeg vil gerne have lov til at abonnere på mine tre... Jeg vil gerne have lov til at sige tak til tre følgere. Og vi starter simpelthen godt nok for 23 timer siden, men der havde jeg ligesom været fan med, og så havde jeg lagt den op, ikke? Så han ryger med i dag, men han abonnerede i går. Det er sådan lidt sny, jeg ved det godt. Anyways, jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak til Carex. Carex. C-R-A-X. Carex. For at abonnere, og velkommen til. Så vil jeg gerne have lov til at sige pænt goddag til Martin Nassim. Siger jeg det rigtigt? N-A-S-S-I-M. Nassim. Martin Nassim. Velkommen til, og tak fordi du abonnerer. Så har vi simpelthen en, der hedder David Persson. P-E-R. S-S-O-N, person. Velkommen til, David Persson. Person. Tusind tak for din tryk på knappen, og velkommen til. Jeg prøver at lade være med at lyve, jeg prøver at lade være med at udstille min datter for mig, men jeg kan godt lide at banke hende. Jeg skal bare smadre den lille baby. Ej, så meget bliver hun heller ikke smadret. Hun lige til husbehov, ikke? Du ved, samme med hunden, den hænger vi op en gang med ude i skur, eller bruger den som pinjata. Godt kisse, P. Ja, vi gør så, den lille lorne bufferhæl. Tusind tak, fordi at I lige havde tid til at følge med, hvem der har valgt at abonnere, og så tilbage til Brian i bussen. Tak for nu. Og så kisse, P, din lille grimme buffer, du lille grimme buffer. Skal du op og sige hej til min buffer? Og så siger du også godt, så... Du kan godt kisse, P. Hvis jeg har det godt, har det godt. Og så har du spist din nam-nam. Jamen, jeg bliver nødt til at holde det under måsen, for så bløder det på mit bord. Jeg ved det jo godt. Du gør det jo, men det er jo ikke med vilje. Nej. Der lille pige, hun har det røde. Det er hårdt at være lille pige i disse tider. Meget hårdt at være lille pige i disse tider, jo. God. Du kommer ned på gulvet igen, Kirse. Yes. Wow. Så er vi kommet ned til, hvor vi er imellem to skole. To fastture, og det vil sige, at skolebørn, dem har jeg lige afleveret, og noget på vej over efter med pensionister. Og efter det, så regner jeg med, at vi kører på brændstof tankstation. Og det er en tankstation, fordi det er jo ikke, det er ikke en servicestation i hvert fald, ligesom i de gode gamle dage. Fordi der var faktisk i de helt gode gamle dage, ikke? Der kunne du faktisk også køre ind og få din bil fikset ind på en brandstation. Så kommer ambulance og Falk og brandvæsen. Og det er slet ikke det, jeg mener. Det er slet ikke det, jeg mener. Der går kluder i maskineriet, eller tungen, eller et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Der er noget, der ikke er, som det skal være. Det er helt hunde. Og der er lastabil, der er lastabil. Det er polak skib og snelski lastabil. Det var faktisk bare det, jeg vil sige. Kan jeg holde det så kort, vil det være fedt? Okay, ikke? Så kommer det ikke bag på nogen i hvert fald. Det er rigtigt. Jeg er på vej til Tampo for at hente pensionister. Så må jeg se, om jeg kan nå at skrive en mail, fordi AdBlue'en er begyndt at brokse. Og motorlampen har lige været, der er nu den gået ud. Nu gad den simpelthen ikke være der længere. Og oliefyr. Der er lige nogle små ting her ved den her. Men jeg har så svært ved at undvære mit køretøj, så det er sådan lidt... nogle ting, der finder mig bare i. Og nogle ting, dem tænker jeg, de går væk igen. De går væk igen, det gør de. Det er måske ikke super smart, og slet ikke for motoren. Fordi motoren fortæller jo en årsag. Men jeg tror også lidt... Det er også en pengemaskine for Mercedes, ikke også? Så siger og så er der sådan en masse sensorer, der går i stykker. Hvad fisen er det for noget? Det er jo sensoren, der skal være i orden, for at man ligesom kan finde ud af, hvornår ting egentlig går i stykker. Ikke også? Så skal man ikke lave sådan noget fesen. Sådan noget fesen, noget der bare går i stykker, når man... Ej, det gider jeg altså. Så bliver jeg ked af det. Så bliver jeg sur og gal og ked af det. Det er mange følelser på en gang. Jeg kunne ikke holde den kort, men pensionister. Så ses vi over på tankstationen. På vej derovre i hvert fald. Vi ses senere. Så har jeg så kommet til at sende, så jeg kom lige til at skrive. Det gjorde jeg.
kom lige til at skrive en mail. Det skulle jeg aldrig have gjort. Nu skal jeg med bussen. Og mig, som er så god til at være god til vaner. Og det her, det er min bus. Min bus. Don't touch it. Jeg skal over på værkstedet og aflevere den. Fordi jeg kom til at skrive den her mail her til Jan, der stod oliefyret og noget med noget indsugning, udsugning, jeg ved ikke hvad det er. Jeg har ikke forstand på det. Jeg skrev det bare. Og så blev jeg ringet op. Jeg fik og så skrev jeg bare, og så, det må jeg så gøre. Så nu skal jeg over og bytte min bus med en anden bus, og så skal jeg huske alle, skal jeg prøve at se, om jeg kan huske alle tingene, og få dem med over i det andet køretøj. Fordi jeg ved ikke, hvor længe jeg kommer til at undvære den her bus her. Og det er som regel det, jeg hader allermest. Det der med, hvornår får jeg så et andet køretøj tilbage? Du får det sådan at vide i sidste øjeblik. Nu kan du hente dit køretøj, og så er det bare der, du allermest har brug for det. Fordi at du er på en tur, eller du er ude at køre, eller du er et eller andet. Ja, det er så ikke lige der, jeg har mulighed for at komme over og skifte eller bytte. Vel? Og når man så gerne vil over og bytte senere på dagen, eller om aftenen, eller et eller andet den stil, så holder køretøjet der ikke, fordi der er en anden, der har haft brug for det, eller et eller andet den stil. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg bryder mig aldeles ikke om det. Og det gør jeg bare ikke. Jeg er lidt firkantet på det område, det må jeg nok erkende. Men det er det der med, at nu har jeg et køretøj, det fungerer. Det fungerer ikke optimalt, men det fungerer. Kan jeg godt leve længe med? Det skal man ikke, fordi det nedbryder lige stille ting og sager i køretøjet. For eksempel, hvis motorlampen lyser, så er der en årsag til det. Og den her motorlampe her kan jo så godt forsvinde igen, og så holder tingene op med at virke som om, at det er galt. Problemet er så bare det, at hvis du så ignorerer flere fejl, eller flere gange lampen lyser, så kan du måske godt havne op med en større fejl, fordi at tingene ikke bliver vedligeholdt, eller tingene ikke bliver renset eller skiftet, fordi tingene ikke kører optimalt ind i motoren, så bliver det bare dyrere i udgift, for eksempel. Det kunne det også være. Man er nødt til, og det skal Brian også have lært. Brian ved det godt, men Brian skal have lært. Brian, han er en slem dreng. Oh yeah. Og det er ikke på den seksuelle måde. Hvilket man godt kunne ønske en gang imellem, at det var årsagen. Det er det ikke. Det er ikke årsagen. På vej på værkstedet. Jeg ved ikke rigtig, om jeg filmer derover, fordi det kan godt være, at Jan han er rød i ansigtet. Og sidste gang, der vidste jeg, at Jan ikke var der, så der var det noget sådan mere frit. Og hvis han så kommer og siger, blablabla, så siger jeg bare, det var bare så rart, fordi sidste gang, der blev ringet op, og så sagde jeg, at jeg har det på optagelse. Forresten, nu når du sådan spørger ind til det, så kommer jeg lige i tanke om, at jeg har det på optagelse. Så ligesom, så var der ikke mere at snakke om. Og det synes jeg bare er mega rart et eller andet sted, at så kunne man lukke den der. Og det kunne jo være fint nok at gøre det igen, ikke? Jan, det var ikke det, du sagde. Det, du sagde, det var, tada! Det var også træls. Vel er det der træls at blive irettesat, når man går og tror, man synes, man føler, man har noget andet. Men derimod, så ved man så bare, at ens ord er ikke lov, når det kan modbevises. Med eget ord oven i købet. Endnu værre. Endnu værre. Så er vi herovre, vi prøver lige igen det der med at tage tyren ved hornen, ikke også? Vi kan lige så godt bare gøre det. Gør det officielt. Gå ind til Jan og så smager ham. Men det må man ikke. Det siger de voksne. jeg tror ikke, han skal tidlig hjem i dag. Jeg er så ond. I'm an evil mother beep. Jeg skal bare ind for at høre, hvad bus jeg så skal tage. Og så er jeg sådan set den der fløjen igen, tror jeg. Det er tanken, i hvert fald det, jeg satte sig på. Så må vi se, om jeg får ret i det, jeg siger eller tænker. Eller om jeg skal til at gøre en masse mulige ting og sager herovre, fordi han synes, at jeg keder mig. Hvilket jeg ikke gør. Jeg er rigeligt at sætte. Nej, hvor bliver den fin, hva'? Goddag, goddag. Ja, den er nemlig også fin. Se, der står han jo så med Lars. Dags, Lars. Du står ikke og skal tidligt hjem i dag, vel? Filmer du mig? Nej, ikke lige nu. Fordi jeg tror ikke, du kommer ind i dit køretøj lige foreløbig. Jeg parkerer meget tæt på. Du vil ikke filme, så skal jeg nok løbe med filmen. Er den langhåret væk? Det er det, jeg kom for at se, om han var. Nej. Han er her ikke. Så vi går igen. Hvad bus skal jeg så tage? Det ved jeg egentlig ikke. Ja, hun har været nervøs. Jan, hvad vogn skal jeg tage? Og bytte med? Nå, okay, men du kan godt svare på det der. Det var mærkeligt. Så tager jeg bare en tilfældig en derude og kører min vej. Cool. Nej, hvor heldig, eller hvad? Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvor heldig vi er. Vi får se, hvor heldig vi er. Jeg har fået den, der hedder 003. Det er den, der holder lige ved siden af mig. Og det er jo dejligt. I en eller anden omfang er det jo dejligt nok. Jeg skal have den, der holder lige der. Hvis jeg er heldig, ikke også? Så kan vi måske gøre sådan her. Er vi så heldige? Lidt dansen frem og tilbage her, det tror jeg godt, det kan lade sig gøre. Det skal bare have alt vores lort med.
Og jeg har mig. Jeg mangler lidt min taske, den plejer jeg til at stå lige der. til at slæbe alt det her i. Så jeg render lige frem og tilbage. Det får I altså ikke på video, fordi allerede nu der har jeg 12 klip, og jeg er ikke været hjemme at redigere endnu. Det begynder at give mig stress. Stress i min store tog. Men det er fredag. I kan godt få det med. I har det med. Gider I have det med? I gider ikke have det med? Fælder. Der er sådan en ulempe med det her, ikke? Altså, jeg kommer ind til sådan en bus som det her, ikke? Hvad er det for noget jøl og pang? Men det er simpelthen fordi, at de kører med åbenbart flere af de der kørestolsbrugere, end jeg har. Der skal de jo gerne have plads til, er det 3 mennesker, vi kan have i sådan et køretøj her, hvis vi fjerner et enkelt sæde. Ellers så kan vi have 2 lange ben, der er sådan kort. Jeg står lige overvejen, om jeg skal have... Altså, hvis jeg lader sådan noget der blive, så er det væk. Og det er noget, jeg har fået af skolebørn. Så det skal de ikke bare lov til at fortære. Jeg tror, jeg skal have det med ind i dag. Bussen er skiftet, og jeg glemte selvfølgelig det mest vigtige af det hele. Det er selve takografkortet, så man ligesom kan komme herfra. Ifølge lov og regler og alt det pjat, der nu skal til. Ikke? Så vi er dem, der ruller. Og det er sjovt nok, jeg bakker altid mit køretøj ind, og så får jeg sådan et køretøj, der skal bakkes ud herindefra, fordi at folk ikke kan finde ud af at aflevere dem ordentligt. Jeg synes simpelthen, det er noget svagløst tis. Vi er på vej. Vi er på vejen igen. Vi skal lige en tur på vejen igen. Ej, jeg tænkte mig ikke helt om dengang, da jeg sad her. Fordi det kunne jeg kunne bakke meget mere snedigt. Kommer jeg snedigt? Det kan jeg love for. Men det gør jeg ikke. Jeg var mega usnedig lige der. Jeg er den, der kører. Og de har spurgt, om jeg skulle ind og have noget morgenbrød. Det er åbenbart Jans fødselsdag i dag. Det vidste jeg ikke noget. Men det har heller ikke den store betydning for mig. Se, fyr, det virker heller ikke den her. Hvorfor nu ikke det? Jeg har tændt det. Okay. Man skal holde den øverste del af knappen i bunden. Gud, ja for søren da. Det skal vi også lige have skrevet til ham. Oliefyr, det har jeg skrevet. Men det er det her. Se, så går den røde knap til, sådan der. Og så skulle den gerne blive ved med at lyse. Det gør den så ikke. Den holder op med at lyse på et eller andet tidspunkt, det er jeg sikker på. Ja, jeg er på vej hjem. Kirsten skal have noget luft. Jeg skal have noget mag. Klokken er nu ved at være mange, og jeg er blevet taget til fange. Så jeg stemmer også. Yes, bare lige for i rette sæt den der panikbrien der var ude i vognen, ikke? Så er der ikke 12 klip, eller det var der på kameraet. Men jeg havde så åbenbart glemt at slette nogen fra i går. Så er det jo klart, at der er mange lige pludselig. Så fandt jeg ud af, at det var 5 eller sådan noget andet af en forkert slags eller klip fra i går, der ikke skulle være der. Og det er jo klart. Hold kæft, hvor er jeg irriteret over den her bus her. Den trækker hele tiden til den side der. Hvorfor har man ikke fikset det? Når man nu havde den inde på værkstedet. Altså, bare den... Hvorfor har man haft den inde? Fiks det. Hvorfor er det så ikke blevet fikset? Har man valgt at sætte hjulet på? Sådan her. Altså, det var meningen, vi skulle stå sådan der, ikke? Sådan her. Jeg ved ikke. Jeg er på vej over til mine pensionister, for de skal hjem derfra. Kører 57'er. Jeg aner ikke, hvor nok sidder der. Men det er 57. Og Peter, han kører en helt anden end. Han kører 113, så det er ikke ham. Det ved jeg allerede. Så hver gang jeg skal skifte gear, så skal jeg lige kaste lidt til den ene side, for at så kan skifte gear. Det var frustrerende. Fysisk frustrerende. Gud, det var en af mine børns mor. Men hun kunne ikke genkende mig, fordi jeg ikke har min... jeg har ikke brumbassen med. Den tænkte jeg, den lader vi lige... Den derovre. Den der skulle have stået der, den er der jo ikke, vel? Så den er der jo ikke. Den er min egen bus. Og den tænkte jeg, den lader vi bare stå, fordi vi kommer tilbage igen. Og i den her periode kan vi så fjerne bamsen, så kan vi lade være med at hilse på folk, hvis vi har det godt med det. Og det har jeg som regel ikke. Jeg har mega svært ved ikke at hilse på folk. Mega svært. Det er totalt mystisk, men det har jeg. Yes. Oliefyret sagde, at det virkede, men det gør det ikke. Den startede op, dengang jeg startede bussen. Det virker ikke. Det er gået ud igen. Skød oliefyr. Så har vi et dæk, der slår. Det er en fin bus. Jeg er så glad for at køre i en bus fuld af fejl. Ej, det skal du ikke sidde og sige, Brian. Nej, det er også rigtigt. Den fejler ingenting. Den drejer overhovedet ikke skarpt til den side der. Hvilket er mega irriterende. Jeg skal hele tiden sidde og holde kontra. Det er der for helvede. Undskyld mit sprog. Helvede, ingen grund til. Det er der bare ikke. Jeg var ved at skovle sne på sin ATV. Ej, og så rimer det ordentligt. Skovle sne på sin ATV. Kom nu bare. Se mig, far. Nej, okay. Så det kan være, I får en kort vlog i dag. Oh my god, what the beep? Ja, det er altid noget. Det kan I jo godt lide, har jeg fået at vide. Det er der nogen, der siger. Så har jeg fået læst min pensionist af, og jeg er nu på vej mod Mor. Klokken 14.00 eller andet, der er der en dreng deroppe, der skal hente. Den siger, at vi er fremme 49.
Og lige for 2 sekunder siden, der var det 48. Men jeg vil nok erkende, jeg er ikke fan af den her bus her. Det er jeg godt nok ikke. Ikke på nogen måde overhovedet fan af den bus her, det kan jeg godt sige. Kun når vi kører over Humbler, der har den sindssygt blød affjedring, som i, wow, hvor kom det fra? Fantastisk. Der ville jeg ønske, det var mig, der havde sådan noget i min bus. Men det har jeg ikke. Nej. Og der er jo en lille hund, der var der. Nå, det var så fint, en lille hund. Det var en fin lille hund. Det var så fint, en lille hund. Men det er rigtig pøls at gå så lang en tur, at man ikke er klar over, hvor lang hunden egentlig kan gå. Og når de er små babyer, så skal de ikke per... Jeg tror, man siger 1 minut per uge gammel, bør man gå med en hundevalp. Fordi når den, så ellers så bliver den bare træt, og det er synd for den og sådan noget. Så jeg mener, jeg har hørt et minut per uge, den er gammel. Mor, her kommer jeg. Morgen, jeg er fløjen. I en ny underlig bus, der ikke kører, som jeg gerne vil have, den skal. Uanset hvor meget jeg kigger den vej der, så kan jeg bare ikke se enden på den vej her, og den er bare lige. Jeg har kørt ind for cirka 1 kilometer, 1,5 siden måske, og den kører bare derudad. Og det her, det er en 60 km strækning. Det er da så belastende. 60 km i timen på 9 km vejstrækning, der bare går lige ud, eller hvad? Bomber man. Nå, vi er ude i lille bitte vildmose. Og så kører man hen over sådan nogle rør, der er lagt i vejen, og dyrene ikke kommer ud af indhegningen. Det synes jeg egentlig er lidt smart. Fordi jeg har hørt noget med, at der går elge herude. Så det har jeg ikke lige lyst til at støde på, fordi så skal man bare sidde og vente på sådan en, der beslutter sig for at gå et eller andet sted hen, hvor den nu endelig er at gå hen. Og vejen her, den skulle vist være umådeligt glat i vådt føre. Hvad så, når det er kold og sne og is føre? Er den så tør? Jeg ved det ikke. Det er sådan nogle spørgsmål, jeg stiller mig selv en gang imellem. Når de skriver, glat i vådt føre. Jo, hvad så, når du har vinter? Hvad så, når du har vinter? Hvad er føret så? Er det bare totalt uden keine kleine problem, gevæsen mit højløg. Gerade farten out. Gevæsen højløg den vej der. Så skulle vi gerne være inde i et ørnereservat, eller også ørnereservat der, hvor jeg lige var. Men det skulle også gerne være der, hvor der går elge, så vidt jeg ved. Der går elgebasser derinde. Elgebasser, ikke alienbasser. Skal du smadre på min dadler? Ej, Brian, det sagde du bare ikke, det der. Jo, det var ikke bare det. Hvis der er noget, jeg hader i mit fag, så er det at køre baglands. Jeg har lige kørt den vej, vi kommer fra nu. Sådan lige umiddelbart, hvad jeg kan se herfra. Men det, jeg synes, der er lidt sjovt og interessant her, ikke også, det er, hvor lidt sne de faktisk har her. I forhold til, hvor meget sne vi har hjemme med mig. Fordi hjemme med mig, der er jo dynger af sne, og sne over det hele, og græsset er fuld af sne. Men prøv lige så her. Vi ligger på 2 plusgrader. Vi ligger på 2,5 plusgrader faktisk. Så det går pænt stærkt med at få det sne væk. Det synes jeg er lidt fascinerende, hvor stor forskel der er. Men nu er jeg spændt på at se, hvordan det kan se ud, når jeg kommer hjem til mig. Fordi der er altså stadigvæk sådan lidt sne her på græsplænen. Jeg bemærker, at det er den gang, da jeg gik ud for luft Kirsten, og de gange, jeg er gået til fra bussen. Det tror jeg nok lidt. Men til skolebørnene, og vi har cirka en halv time, siger den. Så er det over 14.36. Ej, man kunne fri mig vel. Det var et andet tidspunkt, jeg havde regnet med. Yes, så er vi bare små få kilometer væk derfra, ikke også? Og så... Det er jo noget af en forskel i sne, vil jeg sige. Som I nok kan se her, ikke også? Så bare vejen i sig selv, ikke? Okay, Bibi King, du skal lige være stille, for han snakker, ikke også? Tid lige stille, Bibi. Bibi, sit der. Put Louise away, please. Eller hvad? Hedder hun ikke Louise? Louisiana? Giselle? Hvad dalen er hun hedder? Hans guitar har et navn. Og det er det, jeg sidder og forsøger at komme tanker om. Fordi der er noget med nogle andre musikere, der på et tidspunkt har rappet sammen med ham. Kan ikke huske, hvem det er. Men der sagde de, der kom de med sådan en smart kommentar, som han faktisk havde rigtig fed respons på. Jeg skulle da nok vise hende en god tur, jeg skulle da nok strenge hende ordentligt op, så hun virkelig følte sig spændt op til lige. Og sådan et eller andet i den stil, ikke? Og han havde bare den fedeste comeback, og jeg kan ikke huske, men det er faktisk... Og så samtidig jo sådan noget... Så var der noget joke, noget spøjs, noget internt imellem dem, som bare gjorde det ekstra... Som understøttede den situation rigtig, rigtig godt. Og jeg kan ikke huske, hvad det er for en klip, eller hvor det er fra. Jeg bare husker, at jeg har set det. Nu var han der lige til man lige kunne smide en kommentar. BB King, King of the Blues. Lad os sige. En ordentlig, stor, rund mand, som bare sidder på en stol. Og elsker med sin guitar, altså for siven da. Det lyder så blært, når han bare sidder der og jammer. Bare går amok. Yes, jeg er sådan lidt til både techno, dance og blues og
Der er ikke så meget blues, men jeg har været på nogle lokale steder nede i Aarhus, hvor jeg sad og tænkte, det er med en fed musik, det der. Det er jo længe siden, jeg har været ude og høre sådan noget. Det var bare nogen, der kom og jammed og bare stod og spillede og hyggede sig. Så satte man alting op med en femmer, som gik til musikken. Så når du var inde og hørte musikken, så gav du penge til musikken. Så det var egentlig super godt initiativ, synes jeg jo personligt. Det synes jeg var mega fedt. Det var bare lige... Jeg kom mange indskydende bemærkninger, synes jeg faktisk. Jeg håber, I kan holde styr på. Så prøver vi lige den ultimative, alt muligt med ultimativ på. Og så slukker vi lige for TV2. Det er det rystelser. Vi satte jer op under spejl. Men det skulle gerne være sådan, så I får rimelig meget af det her og mig og det hele med. Og det drejer sig om her, det er at se, hvordan rystelserne er. Se, hvordan lyden er, i forhold til, at den ikke peger over på min mund, jo. Så jeg skal nok passe lidt på med at dreje for mig til den ene eller noget at sige, tænker jeg. Det er sådan lige min ubelbare tanke. Og det her, det er ikke grusveje, men det er grusveje under sneen. Så den er ret ujævn af en vej at være. Så det vi er, det er, jeg har sat skoleungerne af. Vi er på vej hjemme. Det er fredag. Det er weekend. Det bliver fag. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal bruge en weekend på. Min datter, hun står nok inden for den der hedder Chilleren. Eller, nej, det er sådan her. Eller Bayern. Nej, det er ikke lige, nej. Hun får ikke lov til at drikke den alder. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal. Det gør jeg egentlig ikke. Så næsten hjemme. Og så skal jeg nok højst sandsynligt ud at handle, fordi vi skal have købt... Min datter, hun sagde, jeg kunne altså virkelig godt spise den pizza der, far, fordi den fik du godt, der kunne jeg helt vildt godt spise. Ja, yeah. Altså jeg siger jo ikke nej til den 3-dages drej. Og så lidt alligevel, så gør min samvittighed efter kokken fra bloggen, han har sagt noget. Yeah. Jeg synes, det har så fed klang til, så det er helt vildt. The cook from the blook. Der er kyk from the blyk. The Swedish kyk from the blyk. Hootie hootie. Jeg sidder lige og mormer. Jeg har lige et øjeblik her for mig selv. Hey! Spændingerne til bussen, som sidder oppe i sidelisten her, som jeg bruger til at spænde kørestol fast med. Den der, det... Det er lige præcis sådan en, der sidder der og larmer og hopper og danser, fordi den ikke spændt op til lige. Nej, det er han bare, ikke? Så er en Mustang. Og det er en Mustang. Så nu tester vi det simpelthen bare. Og vi tester løs, gør vi. Nu fik vi noget lys på, så vi kan se mig. Hvor lækker jeg er. Efter en hvad? Starter klokken 7, men jeg står op klokken 5. Så jeg har været oppe fra 5, og klokken er 16 nu. Så det er 11 timer. Jeg kan godt være i gang og ser slidt ud. Det er jo standard. Altså, bortset fra, at jeg ser slidt ud, træt ud, gammel ud. Jeg ser okay ud. Eller noget. Brun også en form. Det siger de voksne. Og når de voksne har sagt det, så er det lov. Sådan det. Der er ikke noget at gøre. Den har jeg endnu ikke brugt over for min datter. Fordi jeg siger det. Hvorfor siger du det? Fordi jeg er voksen. Det gjorde min far over for mig. Det gjorde han faktisk. Fordi jeg siger det. Kom så i gang. Og så smager han. Nej, det gjorde det. Men de siger, vold avler vold, ikke? Jeg mindes, jeg har fået 3 lusinger igennem mit liv. Og det er kun 2 af dem, jeg kan huske. Den tredje kan jeg ikke huske, men jeg mener, jeg har fået 3. Og så er der nogen, der siger, vold avler vold. Ja, altså. Jeg kan godt forstå, min far, hvis han har det HD, ikke også? Så kan jeg godt forstå, at der er noget, der sidder lidt løst på mig, og han har lyst til at afreagere. Sådan der, som en eksplosion, bang. Det kan man jo ikke hænder på. Jeg kan godt se det, i dag, fordi jeg har det på samme måde selv indeni. Men jeg er også begyndt at få selvindsigt og medicin og få styr på det. Så jeg har nemmere ved at forstå ham den dag i dag, end at bare sidde og være sur på ham og sige, det er hans skyld. Han er en nar. Der tænker jeg sådan lidt mere ind af, så må jeg prøve at se, om jeg kan finde alle de der fejl, jeg selv og eventuelt har begået, eller årsagen til fejlene. Og der er det. Ja. Altså, jeg holder af min far den dag i dag. Det gør jeg. Der har jeg ingen sure mine overhovedet på nogen måde. Det var dengang. Jeg var en lille purk. Jeg var rødhåren. Jeg havde krudt i måsen. Altså, det var Rasmus Motormund. Det var larm fra morgen til aften. Min far, han var klokken 4 om morgenen til... Hvad er det for en lyd? Åh, det er prøve-tv. Jeg sad og glod på prøve-tv og ventede på, at der kom tegnefilm på tv. Det kan jeg da godt forstå, at jeg bliver lidt træt af et eller andet sted. Det er weekend, Brian. Ind i din seng. Du kommer snart Transformers, far. Ja, og det kommer du nok til at gå glip af. For det kommer ikke lige nu, og du skal ind i din seng. Og sådan det. Ja. Okay. Så må jeg jo gå i seng. Der var ikke andet for.
i seng med mig, og så stod jeg op lidt senere samme dag. Det var meget hyggeligt, eller du ikke? Der er masser af livshistorier et eller andet sted, når man først begynder at grave ned i dem, eller det kommer op til relation. Jeg har svært ved at bare sætte mig ned og så sige, bare fortælle en historie fra min barndom. Altså, der kommer som regel en relation, eller en grundlag for det, eller en idé til det. Altså, der kommer et eller andet årsag, som trigger den tanke, som er begravet inde i mit hoved. Jeg popper ikke bare op og så fortæller, nå jamen, der var også lige dengang, så skete der for det, sådan noget, sådan. Der har været en idé til, at den tanke, den er blevet trigget, eller skudt af, eller affyret, til jeg føler, at den skal fortælles. Det, den skal vi dele med hinanden! Ja, det skal vi da! Ja, gør vi det! Simpelthen hjemme. Og så skal vi ind og sige hej til Kirsten. Kirsten Payne! Den lille bitten byf. Den er ikke så stor. Kun når den kommer meget tæt på kameraet, så bliver den virkelig stor. Og så hvis du har et 52, 70 tommer tv, så er der sådan en hund, du tænker, nå, den kan spise mig! Bare hovedet ind i gaben på den. Nom. Den her dør her, den er træls. Jeg på min gamle bus, der endte jeg med at lave en bule. Eller på den bus, jeg kører i, den der hedder nummer 15, det er nummer 18. Nummer 15, den fik en bule lige her, fordi at jeg knaldede skulderen ind i. Jeg har fundet ud af, at man skal ramme glas i stedet for. Men den skal ligesom have et tryk ind der. Så kan man åbne døren igen. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Jeg forstår ikke grundlaget for, at den skal opføre sig på den måde. Lotte der. Så skal vi få nøglen til at komme ind til den bitte buff. Så kan jeg mærke, at jeg selv skal skabe på det lotte. Så det gør jeg lige. Så ses vi senere, når der er en hund og et barn. Hun begynder at spise igen. Det er godt. Det er positivt. Se så, hvor ser hun bare der hopper. Det er sgu dejligt at se. Liter. Der er noget, der ikke stemmer. Jeg har ikke fået en fancy ting på i dag. Hvad så, Trissepige? Hvad laver du? Kommer du bare for at kigge på mig tids, hva'? Det er da fjernet. Skal du lade være med sådan noget? Lille gæst. Jeg har ikke meget mere til, for jer, til jer for i dag. Min datter og mig har spist aftensmad. Datteren ligger inde på sofaen. Jeg sidder og redigerer. Klokken er 20:00. Jeg tror, vi call it for the today. Okay? Super du. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Ha-cha-cha-cha-cha. Har du det på samme måde? Ja. Ah, jeg tager tis på, selvfølgelig skal det have brumfluen. Der er nogen, ligger bare derinde ferien. Nej, nu bevæger den sig. Oh my god, it is a moving! It is a moving. It is a moving! Vil du have test med kameraet? Var det du tænkte? Du ligner sådan en, der virkelig har lyst til det. Okay, hun pole dance øver i under.